Den her, det bliver flot. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er fantastisk. Fantastisk. Ikke fantastisk, fantastisk. På dansk, ikke? Fantastisk. På fransk. Fantastisk. Det er Marie, der har lavet det. Og så Carsten Bugger. Så vi skal skrive. Hvad står der? Det er Marie, der. Der. Ja. Her. Nej, det skal. Remember din histoire. Remember det på engelsk. Din, det er dansk. Og så histoire, det er fransk. Så, 3 sprog. Vi skal måske skrive på Kinyarwanda også. I foto, Mariela Yakoze. Big Mama. Michael, hvad ser du på billedet? Min far. Ja. Er det din far? Det er min far. Den der er din far. Og hvem mere? Og min mor. Og, ja, og hvem mere? Og min merfar. Ja, og hvem mere? Og mere pige. Skal vi prøve at kigge på det? Og min dreng. Se hvor fint det er. Og hvor er Michael hen?